Nu vil jeg prøve at gennemgå, hvordan man et konturskrubbefræser, sådan en her, uden den ser på den som en stor klods, men kun skrubber væk i etager. Vi skal ligesom have lavet en eller anden geometri herinde, den skal køre efter. For at kunne gøre det, så er vi nødt til at oprette et plan. Vi siger plan på modelflade, det er den der, højreklikker. Så viser vi, at vi er i gang med et nyt plan, og det nye plan ligger herovre og hedder 1. På det plan vil jeg gerne lave en kontur på, en geometri. Jeg kunne for eksempel se sådan her ud. Og jeg klikker, så vil jeg lade den gå over i en bue. Og en bue slutter der. Nu er det så sådan, at de to geometrier her, de hænger ikke sammen. Det kan vi gøre, som vi kan se der. Det kan så kan I se, det kun er den øverste blender. Der er det kun den nederste. De geometrier, de skal hænge sammen, for at det fungerer videre rundt. Så jeg højreklikker og finder det her radialmenu og finder den der hedder samler den og den, højreklikker, så er det en geometri. Det kan vi hente til der, og nu kommer den til, der I kan se det hele blinker. Godt. Vi skal have den over på den anden side af modellen, for at vi kan få det her til at fungere. Så vi kan lave en kurve, 3D-kurve. Så har vi også et plan derovre. Så skal det her 2D-tegning, den skal projiceres over til den anden, på den anden side. Står som det gør der. Og så siger den, vælg emner til projektion. Og det er den der. Og jeg højreklikker. Så vi skal vinkelret til nyt plan. Hvor skal vi projicere det hen til? Vi er over til aktiv plan. Det aktive plan er den her, hvor der er gul. Vi kan også se det herovre. Så den derovre. Så skal vi lave en 3D overflade. Så vi herovre. Og det er den, der hedder Rule Surface 2K. Så siger den, vælg første sektion. Den der, vælg sidste sektion. Den der. Så er det gjort. Og vi kan se det, når vi fjerner, eller gør soliden usynlig, så kan vi se, at nu kommer 3D overflade. Yes. Vi kan lægge 3D på igen. Så går vi op i vores grundplan. Ikke nok, man skal lige vinges af, men skal også lyse blåt op. Så er vi heroppe på toppen. Og der har jeg lagt nogle geometrier ind i forvejen. Det er nogle, der vi skal bruge som grænser til, hvor skal den egentlig fræse hen. Det kan godt være lidt svært at se, hvad der er hvad. Men man kan flytte lidt på højden af dem her, for eksempel. Det kan man gøre her. Definere sæt højde for geometri. Det er ikke nødvendigt. Det er bare for... Nu har jeg fat i noget der. For at kunne se. Jeg siger en sæt top 0. Det der, det er 0 på plan. Eller på i koordinatsystem. Der kan vi for eksempel se til -5. Det vil sige, at sæt geometri, eller geometrien, den ligger faktisk nede i 5. Hvis I så tænker så lige. Ja, så kan vi se, at de ikke hænger sammen. Det er ligegyldigt, hvor de ligger hen i forhold til, når vi laver grænser. Vi lader dem bare ligge der, så kommer vi videre. Materialet, skal vi lige se, om vi har det for defineret. Det har vi ikke. Det gør vi lige så. Den kan også ligge under 3D. Jeg har til at ligge under nemt, men definere materiale. Så skal vi pege på en solid eller geometri. Jeg klikker på hele klodsen og venstre klikker og højre klikker. Så har den lavet materiale. Jeg kan se, den er 500 dyb. Godt. Så har vi defineret materiale. Så ved den, at nu er der noget fræs væk.
Så for at have de her højder her, så er det faktisk rart at lige at kunne måle dem. Det kan AlphaCam bare ikke, undtagen at vi går over i det her plan, og så får tegnet dem der geometrier, eller laver nogle udtræk af det. Der har vi den her kontur af valgte kanter. Så trykker jeg på de linjer der. Sådan. Så har vi nogle geometrier, vi kan måle på. For at kunne måle det, så trykker man Ctrl D, og vi skal måle vertikalt. Så måler jeg fra linjen her med snap i gang. Det punkt til det punkt. Og så kan vi se der, hvad det er, 140,37, så kan vi måle det punkt, hvad er der, 97,1. Det er det. Så har vi noget at gå ud fra, når vi skal se at sætte konturskub. Nu står den så på det, altså plan 1, vi skal op i grundplan igen. Bearbejdning. 3D bearbejdning. Yes. Vi skal have fat i en skrubfræser. Tager en skrub 16. Det er en treakset bearbejdning, vi laver. Her har vi mange forskellige valgmuligheder, men vi skal have den der sæt konturskrubning. Grænser, det er ikke noget, vi vælger her, det gør vi længere. Her der kører vi lineære fræsninger, det vil sige, at den kører lige linjer frem og tilbage. Har vi valgt kontur, så kører den rundt i firkanter, rundt i rækkegangen. Det her, det er hurtigere. Fræseretten, det er 90. Det er noget, jeg har valgt, at den skal køre den vej. Nogle de vil hellere have den til at køre den vej, så skal det stå 0. Jeg kan bare godt lide, at der står 90. Optimeret, det betyder, at den både fræser den vej og den vej. Og vi skal anvende grænser. Dybde og skær. Ved den første fræsning her, der skal den her stå på auto. Den første fræsning, det er den, vi har her. Der er jo materiale helt opstået. Og den må maks gå 10 mm ned ad gangen. Hvis vi vil have nogle mellemliggende bearbejdninger, så siger vi så, at det må være 5 mm. Det er afhængigt af, hvor fint det skal være. Yes, går om i bearbejdningsdata, og den siger så, at værktøjets længde er overskredet. Vi laver en slætsbom i X og Y og på 2 og i Z på 2. Det vil sige, at skrubpresseren altid holder sig 2 mm fra den kurve her. Hovedbearbejdninger, det var bred skær der, den kan vi godt sætte op til 12, så går det lidt hurtigt, og hvis den skinner rydder op, så kan den sige, at bredde af skær er 5, så bliver det lidt finere, da man går ind og rydder op. Det her om data, det kigger vi på. Okay. Ja. Skal vi sige 4 så. Ja. Lineær oprejsning, der overstiger 20%, altså stigninger kan medføre. Så siger vi 6. Okay. Stadigvæk. Nå, det har jeg ikke haft problemer med før. Nu sætter jeg den så til 4 der, og så et stykke der må virke. Sådan der. Det virker nogle gange. Nå, grænseflader. Der vælger jeg det der, det vil sige, at fræseren kan bare køre inden for det område der. Jeg højreklikker, så siger den, jeg skal vælge en overflade, og den ligger derinde bagved. Jeg kan lige vide det. Hvis man bare klikker her, så fanger den. Og jeg klikker. Og så har han lagt værktøjsbaner på. Fjern lige soliden, så kan man se her, at den bare fræser. Skrubber alt det her ud. Men kun inden for grænsen der.
Nå, nu skal vi have gjort noget mere. Vi skal lave en ny 3D konturskub. Der er ikke så meget nyt under solen her, men herom skal vi have fjernet det her auto her. Fordi den skal først starte med at fræse hernede. Så vi lige sætte den der solid. Vi skal først, der er først noget gods dernede, den skal begynde at fjerne. Og der er 140,37 meter. Så øvre fletgrænse minus 140,37 kan man sige. Men jeg starter lige lidt over, så jeg siger 138. Nu her, der fjerner vi den der skål 0, så den ikke skal lave nogle mellembearbejdninger. Og den siger stadig, at det er overskrevet. Nu prøver jeg lige at sige ud til den der, om så den vil acceptere det den her gang. Det vil tørt. Jeg skal vælge grænsekanter. Det er den der. Og den flade, den skal fræse ned til. Den der. Og så slukker jeg lige for slyden igen. Kan man se, nu har den gjort det her. I kan se, at den er lidt grovere i fræsningerne her, end den er der. Ja. Så mangler vi lige den sidste klods. Her om det er stadigvæk ikke auto, men nu er vi så nede i en dybde, det hedder 140, og så 97, hvor dyb er det så? Det kan man godt bruge den her til, så jeg sige 140 minus 97, hvad giver det? 237, eller jeg starte lidt før, så jeg siger 233, blot sige OK til det, OK, og så skal man have nogle grænsekanter, det er dem, der ligger deroppe. Jeg er dum, at lige dreje til. Nå, jeg starter lige forfra, for jeg kan ikke få fat i den der. Så. Den skulle gerne stå rigtig her nu. Ja. Der. Klik på den, når jeg klikker. Og så går jeg ned og vælger den overflade, den skal fræse til. Sådan. Så har jeg lavet det. Så hvis vi skal prøve at simulere det. Det gør vi det. Speeder vi op. Jeg tror det nu, der er materiale hele vejen op der. Derfor ser det forfærdeligt ud der. Men den har jo kun de der klodser. Sådan.